Tiderne over flere år, det gør, at vi får meget at vide af Davids udvikling med. Vi læser både om, da han var lille, og han lærte at snakke. Det hørte vi om i et flashback. Men vi læser også om, hvordan han pludselig kommer i puberteten, og han begynder at få bumser og uforklarlige følelser. Komposition. Optakt. Romanen starter en medias res. Herefter hører vi om hele bugten, der er en introduktion af alle i Wien. Og vi får også med det samme introduceret problemet, tunnelen. Hoveddelen. Her hører vi om, hvordan konflikten bliver værre, og hvordan tunnelen splitter Wien. Her hører vi også om, hvordan David som person ændrer sig, men hele tiden har sin autisme med sig. Afslutningen mener vi er, da David vågner efter at Reiter er forsvundet, og hvor man læser om, at Frej, Marner og Volle er kommet i håndjern, hvor mor hun har besluttet, at de skal flytte, og at vi læser om, at de sejler fra øen. Flashback. Der er mange flashbacks. De kommer i slutningen af hver kapitel. De giver indblik i, hvordan det var før i tiden, helt fra da David lærte at tale, til da han fik sin egen computer. Titlen er meget enkelt og bestemt. Det er ikke et hul, det er hullet, men det gør, at man kan tolke på titlen. 3 bud på titlens betydning. Bud 1. Han vil gerne op af det hul, han har inde i sig. Bud 2. Fjeldvig er et hul, der er midt i ingenting. Et sted, man gerne vil væk fra. Bud 3. Tunnelen, der er hul igennem til et andet sted. Hvad kan de vende sig på den anden side? Tegn på udgangsområdet. De har en generator, som slukker 22:30 for ikke at bruge for meget tid. Brugere og henter tørv. De vedligeholder stadig deres stengærder. De får større forsyninger fra et skib. Motiv. Motivet i bogen er at se, hvordan et lille samfund, der ligger fjernt fra alting, udvikler sig, når de pludselig bliver udsat for industri, turister, nye varer, nye mennesker osv. Temaerne her er autisme, udkantsområder og industri, mødet med fremskridtet, kærlighed både mellem søskende og til det andet køn, og mobning. Vores vurdering. Det er en god bog, som er lidt tung at komme igennem. Det er et stille samfund, hvor der ikke sker alverdens ting, men alligevel formår Anders Johansen at få tingene til at ske oven i hinanden på den naturlige måde. Created using Powtoon.